holdt os stadigvæk lidt på afstand af det hele. Nu føler jeg mig mere integreret i det her. Jeg er også ung nok til at have noterne på telefonen, så jeg lige kan med her. I den korte tale, jeg vil nærmere kalde det en lille kærlighedserklæring til dig, Marianne. Du er min ældste ven, og det er ikke fordi, at vi har været venner i særlig mange år, men du er den ældste, jeg kender, som jeg føler, at jeg er venner med. Det er jeg rigtig glad for. Det er, som Gustav nævnte, de sidste 4 års tid, at jeg har lært dig lidt bedre at kende. Og ja, det skyldes det der hus, der står dernede. Men hvor har det været berigende at komme lidt tættere på og have en efterhånden god håndfuld, 2 måske, eller flere aftener, dage, hvor jeg føler, at vi har siddet og lært hinanden lidt bedre at kende. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Jeg har været på Langeland de sidste 4 år mere, end jeg har været de sidste 25 år. Og en del af det, jeg har fået med, udover at komme lidt tættere på min far her, det er også at lære dig at kende. Jeg har været ligesom en lille del af husholdningen hos kære Pernille, som er dernede, og Iver. Og det har været rigtig hyggeligt. Og jeg vil gøre det kort, så jeg er næsten færdig. Kære Marianne, det har været så rart at lære dig lidt mere at kende. Og jeg håber lige, at vi bliver ved med det. I hvert fald det er en stor motiverende faktor for mig at komme herned og også lige prøve at finde tid til en aften i dit selskab. Nat. Altid. Så Marianne, længe leve, og mange hurra. Lad os tage 3. Yes. Hurra!